Nu kan du nemt finde den motionsform, der passer lige præcis til dig. Klik ind på Sundhedscenterets hjemmeside. Gå så op og vælg træning. Og klik på motionsoversigt. Oversigten den indeholder motionstilbud i blandt andet idrætsforeninger og aftenskoler. Og er blandt andet for dig, der ikke er vant til at dyrke motion, eller dig, der gerne vil i gang med at dyrke noget mere motion igen. På kortet vises alle de motionstilbud, der er i Hvidovre Kommune. Og på listen herovre ved siden af, er der en beskrivelse. Herop over kortet kan man vælge de motionstilbud, man vil have vist på kortet nedenunder. Man kan trykke på den her for at fjerne alle flueben. Og man kan trykke på den igen for at få dem alle vist. Nu vil jeg gerne have se for eksempel gymnastik, konditions- og styrketræning, og jeg vil gerne se dans. Så er det kun de tilbud, jeg får på kortet hernede. Over i den boks til højre her, der kan man vælge en bestemt målgruppe. Man kan vælge at se for seniorer, eller for kvinder, eller for mænd. Men jeg vil gerne se alle tilbud, så jeg klikker ikke nogen af. Du kan zoome på kortet ved enten at scrolle på musen, eller du kan trykke herop på plus og minus. På kortet der er der sådan nogle ringe med tal inde i, og det betyder, at der er flere motionstilbud i det område. Og der kan jeg fx klikke hernede, så zoomer den ind. Hvis jeg så klikker herover på Avedøre Idrætscenter, kan jeg se, at der er tre tilbud. Noget med gymnastik eller noget med dans at gøre. Så hvis jeg så klikker på et af dem, så vil jeg herovre i listen til højre få vist en beskrivelse af det tilbud. Og der er også, hvis man klikker her på hjemmeside, vil man blive ledt ind på den forenings hjemmeside. Du kan også se en beskrivelse af de andre tilbud ved at klikke på pilen ved de enkelte tilbud for at folde beskrivelsen ud. Og du kan lukke den sammen igen ved at klikke en gang til på pilen. For at få vist alle tilbud igen, så kan du igen gå op og klikke på den her alle ingen knap, hvor alle kan blive markeret, og så kan du zoome ud. Så har du igen alle motionstilbud i Hvidovre, og du har dem alle liggende i listen herover, du kan bladre i.